på den der, hvor vi har haveren der. Hej YouTube. Ja, men vi tager ikke så lange episoder, tror jeg. Men ja, men vi ved, at vi spiller på Xcraft, og Xcraft, det er faktisk, ja, det er en server, vi bare faktisk prøvet at spille på. Ja, men ja. De kender mig ret godt på den her server, hvor jeg har spillet og været en af de bedste på serveren nogle par gange. Ja. Ja, men så bliver de serveren om, og så starter man med nogle, så havde man ikke de ting igen. Så synes jeg, det var nede den der server, og så, ja. Men så mistede der populærhed tiden, og så lige pludselig så var der ikke nogen, der gad at spille med den, tror jeg. Ja. Har du spist, Simon? Og så ja, og så tror jeg, så er der ikke så mange, der spiller på den længere. Ja, så er der ikke så mange, der spiller på den længere, og så tænker jeg med mig med en ven Niller, som vi kunne lave. Vi kan spille survival på den her server. Ja, det var introen. Farvel.